Part 3. Roadtrip til Sverige med kokkeren Houdini. Vi går klar til at køre. Houdini får sin Dog Copenhagen-snor af, og så får han sikkerhedssele på. Vi får fyldt en masse vand på Houdini og rullet vinduet ned. Og så kører vi igennem det idylliske Kiviks brostensbelagte gader. Vi fandt en vidunderlig fiskerestaurant. Vi skulle lige vende os til, at vi må have hunde med næsten alle steder. Fra det yndige Kivik kørte vi til det storslåede Allestena. Vi så ingen vildsvin, men til gengæld så vi en albino-hjort med sin unge. Og da vi ikke så nogen elge, så er vi nødt til at skatte op igen. Men nu skal vi i hvert fald til at hvile os, for det bliver en lang dag i morgen.